Login. Og som I så kan se oppe i højre hjørne, så hedder jeg Astrid i dag. Det er altså min bror. Det, at man logger på med Google+, det er Easy Connectivity, og Trello kan også bruges på både computer, telefon og tablet, hvilket ifølge McKean og Smith er en af de 4 ting, der skaber social computing, at det er nemt og billigt at tilgå. Derudover peger dette også imod brugen af computing behavior, som også er noget, der skaber social computing. Vi starter med at oprette et Trello-board, og normalvis så vil jeg bare klikke på Create a new board, men nu har vi snydt lidt, og så har vi oprettet et board her, der hedder gruppe 8. Det går vi så ind på. Og først så gør man det, at man går over og inviterer folk. Dem har vi så allerede, der har vi sidebaren herovre. Der har vi så allerede inviteret gruppen, men der kan vi også gå ind og klikke her på Add Member, og så simpelthen bare skrive deres e-mail eller deres navn på Trello, så det er utrolig nemt at tilgå. Og det er også kendes også som peer-to-peer eller P2P, og som en af de 4 ting, der ifølge McKean og Smith skaber social computing. Derefter så kan man oprette forskellige emnebokse. Det er for eksempel dem, vi har heroppe i toppen, og de er meget nemme at oprette og lige til at tilgå. Og alle de har mulighed for at tilføje og fjerne emner ved at klikke, ved at klikke på dem her, hvor man så kan gå ind og archive for at fjerne dem igen, og meget nemt at tilføje dem også. Og under hver boks, der har man mulighed for at sætte en specifik person på de opgaver, man har hernede. For eksempel så kan vi tage mig her, og så kan vi trække mig over til interviewguide. Så kan alle gå ind og se, at det er mig, der har hovedansvaret for interviewguiden. Når en person er i gang eller er færdig med en opgave, så kan man rykke videre til næste boks, så alle kan se, hvor langt i processen man er. For eksempel hvis interviewguiden nu er færdig og har været til gennemgang, så trækker vi, når jeg er færdig. Næsten. Sådan her. Så lykkes det også. Det er også muligt at gå ind under hver punkt og tilføje kommentarer, billeder, links osv. Så man kan gøre alle punkterne mere specifikke. For eksempel her under interviewguiden. Der, så har vi klikket her. Der kan man jo for eksempel subscribe. Her der kan jeg skrive kommentarer. Jeg kan komme labels på. Og forskellige ting, man kan vote på et punkt også. Det kommer jeg tilbage til senere. Og for eksempel, hvis vi går og kigger her om i ideen på, at der skal være kaffe til gruppemøder, der kan vi se, at der er liket der. Og det er jo simpelthen med, at det er en nem måde at gå ind for en gruppe, ind og stemme på for en gruppe. Og der klikker man simpelthen også bare på den, og så kan man sige vote. Så det er jo simpelthen lidt som Facebook, hvor man kan like og dislike. Og det der ses også som en Web 2.0, altså en trend i webdesign med fokus på connectivity og communication, som er den 4. ting, der skaber social computing. Fordelen ved Trello, dem ser vi her i vores gruppe, som at det er overskueligt, det er simpelt og det er gratis. Og det er rigtig nemt at tilgå, fordi man kan komme til det på både sin computer og sin telefon. Vi mener, at Trello vil være god til at administrere og holde styr på forskellige typer og opgaver. Det kan jo for eksempel være det projekt, vi er i gang med at skrive nu. Tak for i dag.